Mauro, du skal drikke noget øl. Kom, og må drikke øl. Nej, jeg vil ikke. Tag nu en tår øl. Jeg vil ikke. Du skal. Tag nu en tår, så kan du gå i seng. En tår, så kan du... Ordentlig mandetår, så går du i seng. Og Mauro, gør du nu? Hvad en mand? Jeg kan ikke have lidt min arm. Jeg prøver nu. Nå, tag så øl. Den er lige der. Kom nu. En ordentlig mandetår, kom så. Man glemmer jo. Man glemmer jo.